skal i dag fylde vores soveværelse med 1000 balloonbamser! Jasmin, vi har jo før fyldt vores værelse her med 15.000 bolde. Ja, det har vi. I dag bliver det 1000 balloonbamser. Jeg håber, det også bliver en fantastisk oplevelse, ligesom boldene. Det tror jeg bestemt, det bliver. Jeg tror, det bliver lidt blødere end sidste gang. Ja, jeg tror, det bliver ligesom et stort puderum. Ja, men inden vi lige kommer for godt i gang, så skal du lige med her, Mika. Prøv at komme med. Okay. Så er vi meget mere klar, jo. Nu er vi meget mere klar. Der er sket noget sindssygt spændende. Vil du gerne op til mor? Vi er nemlig udkommet med vores største merch-kollektion nogensinde. Hvad sker der for fejlinge? Det er blandt andet vores natsæt, som I ser her, og det fedeste nogensinde, nemlig vores balusutsko! Balusutsko! Prøv lige at overveje det her. Prøv lige at overveje, hvad sejt det er. Prøv lige at overveje, hvad sejt det er. Men de er sådan. Prøv lige at overveje, hvad sejt det er. Balu, har du set? Prøv lige at overveje, hvad sejt det er. Ja. Au! Du skal ikke spise mine sko. Balu, har du set dem her? Det er dejligt. Se lige, hvor fede de er. Og de er så behagelige. Og så er der også nogle andre produkter. Men dem får vi vise lidt senere. Fordi hende her, hun er træt, og hun skal sove. Hun skal have sin formiddagslur. Ja. Kom, skat. Høj, hvem er det, der kommer hjem til os? Hvem er det der, der? Der står nogen og kigger. Er det hvem, jeg tror, det er? Det tror jeg. Hej, skal jeg åbne for jer? Ja, tak. Er du sikker? Hej. Hej. Hvor ser du ud, skat? Se, hvor skak jeg ser ud. Goddag, goddag. Goddag, goddag. Hvorfor er du her i dag? Jeg har simpelthen taget en hel lastbil med. Med balloonbamser. Med balloonbamser. Yes. En hel lastbil. Lige omkring 1000 bamser i forskellige størrelser. Crazy. Selvfølgelig har vi fået First Grade til at hjælpe os, fordi vi kan jo ikke sådan bare købe 1000 bamser herhjem og så fylde soveværelset op. Så de kommer med en lastbil helt fra Jylland. Mm-hmm. Og det er faktisk lidt vildt at tænke på, at nogle af dem, der køber derude, kan jo faktisk få en af de balloonbamser, som har været på vores soveværelse. Yeah. No way, yeah, yeah. Det hele skal ned igen. Ja. Yeah. Så jeg smutter, og så pakker I det ned. Og prøv at høre, det er ikke os, der skal pakke det ned. Nej. Det er jer, der skal pakke det ned en anden dag. Nixon. Jo. No way. Så er det bare vores balloonbamser, så er de bare en fast. De skal tilbage på lageret, og det er jeres ansvar. Nej. Hvordan gør vi det? Vi har ikke en lastbil. Ved jeg ikke. Er I ikke sjovt som Mika? I kan få alting til at skrive. Ja! Skal jeg ikke komme gående her med jer og sige, er vi klar til eller hvad? Siger du, IQ? Hvad skal du? Hvad er det så, de siger? Open that gate! Ja. Yeah. Open den port! Det går meget langsomt. Jamen. Det skal være spændende jo. Den er i gang. Hold nu, Steph. Ej, hvorfor går det så langsomt? Kom nu, Steph! Hold da op! Ej, hvor er det sindssygt! Skal alt det der være inde i vores soveværelse? Og grunden til, at den ikke er fyldt 100% op, det er fordi alt det her er vakuumpakket. Så yeah. Det vil sige, i den her, der er der 10 af de store balu, og den kommer til at fylde 5 gange så meget, den her kasse. Så derfor har vi lavet lidt ekstra space. Men der er lige knap 1000 her. Wow! Vi skal genbruge papkasserne. Ja, ja. Hvad laver du? Chas og Mika! Chas og Mika, hvad laver du? Chas og Mika, hvad laver du? Vi går ind og slapper af, tager en kop kaffe, og så sætter vi jo bare jer på slavearbejde. Fint. Godt. Okay, boys. Let's go! Det her, det er simpelthen vores soveværelse, inden balloonbamserne er kommet ind. Det er kedeligt. Kedeligt, det gider vi ikke. Det gider vi ikke. Det er rummeligt. Der er plads. Der er plads. Så nu går First Grade bare i gang. Ja. Skal vi finde en kop kaffe? Ja, lad os finde en kop kaffe. Du sover, baby. Ja. Hold da op, det var mange kasser, de lige fik båret hen der, ja, var. Og det vilde er jo, at det kommer til at fylde, som IQ sagde, 5 gange mere, fordi det er vakuumpakket. Og lige så snart man tager hul på det, så siger det... Præcis. Nu skal vi simpelthen i gang med at have nogle bamser ind på soveværelset. Ja, tak. Og mens vi lige får nogen fra First Grade til det, så kan vi da lige skifte til vores nye sengetøj! Nyt sengetøj! Kan I mærke, vi er hype? Ja. Nej, hvor den flad. Prøv at se, den er flad som en pandekage. Ja, det er jo crazy. Okay, wow. Der er mange bamser. Det bliver fedt at pakke sammen. Det kan I godt glæde jer til, I skal. Oh. Det skal vi ikke. Det skal I. Det skal ja. I. Nå. Er vi klar? Det er den allerførste bamse, den her. Ud af 1000. Første bamse ud af 1000. Ah! Det var fedt. Nej, var det dårligt kastet? Hvad skulle jeg? Ja, du skulle kaste på mit hoved. Hvad skal jeg på din hoved? Okay. Hov, I skal også tage mærkerne af alle. Nej, fordi det her, det er jo faktisk nogen, som der er andre, der kommer til at få. Så det vil sige, at man kan få en bamse, der har været på Jasmins hoved. Præcis. Åh, nej. Lad kan... Au! Nej. Ej, hvor er det dejligt. Prøv at se, hvor mange der er allerede her. Du kaster...
Det er faktisk godt, at det er, fordi det skal godt i sengen jo. Vores nye sengetøj matcher simpelthen vores nye pyjamaser. Genialt. Og så er vores gamle sengetøj altså også kommet tilbage på lager. Så Mika, lad os komme i gang. Wow. Så kom der sengetøj på. Så kom der simpelthen sengetøj på. Hvor er det flot. Jasmin sover på sin side med dig selv som hovedpude. Ja, man kunne også have Mika. Men det gider jeg ikke. Hvad? Nej, jeg vil gerne have mig selv. Nå, og så er der min side. Det nye sengetøj. Mika, prøv lige at lægge dig ned der. Det vil, jeg tror ikke, man kan se, at... Jeg bliver kamufleret, præcis, fordi det er det samme. Prøv lige. Ej, Mika, man kan slet ikke se dig. Prøv at se, hvor kamufleret jeg bliver. Man kan ikke se mig, vel? Nej, man kan slet ikke se dig. Nej. Og de er bare fuld gang med bamserne. Nej, hvor fedt. Jeg har glædet mig. Er du klar? Ja. Jeg er lidt bange. Hvorfor er jeg bange? Åh, oh, nej. Au, au. Det går mest ud af dig lige nu. Okay. Wow! Ej, hvor er der mange små Baloo-bamser. Nej, der er så mange Baloo-bamser allerede! Jeg redder lige Baloo her. Baloo, burde vi lave en bamse med sådan en her skærm på? Nej, Jasmin, det skal vi ikke. Det er da lige før, Baloo kan blive væk i alt det her. Ja, det er ikke engang løgn. Yay! Baloo! Jeg kan rumme med det der skærm der. Ja, lige i dag, når det hele handler om ham. Åh, Baloo, du må godt lige hurtigt få den af. Så! Og han elsker dem bare. Se her, Baloo! Se her! Se her! Værsgo! Åh, du er så glad. Du er så glad. Han er glad, fordi at han ser sig selv over det hele. Ja. I virkeligheden er han faktisk bare sådan rigtig... egoistisk. Det er også okay at være, når man er så lækker. Ja, du må godt stoppe med at filme nu. Værsgo. Okay, vi fandt jo lige ud af, at det her, det er jo ikke engang de store endnu. Der er også de her. Altså, this is crazy. Det her kommer... Nej. Det fylder meget, det her. Altså, jeg er bange for, at de ikke kan være her alle sammen, men vi får plads til det. Vi skal nok få plads til det. Ja, ja. Og vi så skal sove ovenpå 1000 Baloo-bamser. Vi går op og drikker noget mere kaffe, ikke? Ja. Er det sjovt? God arbejdsløst. Det er da en fed arbejdsdag for dem, hva'? Ja. Hej. Alina har sovet i 2 timer og 5 minutter. Det er en god lur. Ja. Og drengene er færdige med at fylde vores soveværelse op. Tror du overhovedet, vi kan komme ind den her vej? Jeg håber det. Skal jeg prøve? Ja, prøv. Nej. Altså, det er jo vitterligt et helt bjerg. Altså, jeg er oprigtigt i chok. Jeg kan ikke hoppe! Ej, det er jo sådan et bjerg af Baloo-bamser. Det er jo fuld... Hvor... Altså, Jasmin, prøv lige her. Jeg kan ikke... Hvorfor er det så svært at bevæge sig rundt i det her? Nej, hvor er det sygt. Vi kan jo ikke sove i vores seng. Det er jo fuldstændig... Prøv at se lige meget, hvor meget man graver, så der jo bare Baloo-bamser. Nej. Jeg kan ikke stoppe! Er slutter der? Prøv at overveje, hvor godt vores hjemmesko matcher. Hold da. Godmorgen, smukke. Hej, skat. Har du sovet? Hun har sovet. Lille Pien har fået en lur. Du har sovet i over 2 timer. Og hun har fået grød. Og du er blevet så god til at spise grød, ikke også, Alina? Hun er så god til at spise grød, ikke også? Ja, og du har fået mælk. Mælk. Og det er sådan et stort kamera, ikke også? Hvad er det for noget? Det er så sjovt ud, det kamera der. Hvad er det for noget? Ja, hvad er det for noget? Så jeg skulle have taget hjem. Ja. Jeg har lige en krog i munden. Nu er det bare os fire igen. Ja, jeg kan ikke rigtig se så meget. Så nu er det bare os fire igen. Ja, hun siger altid den der lyd, når hun gerne vil have fat i noget. Ja. Sådan, du vil gerne have fat i kameraet. Jeg vil gerne have fat i kameraet. Du er så sød. Jeg elsker dig. Ja, du vil gerne have kameraet. Overvej, hver eneste gang du tager kameraet væk, så piver hun. Og vi har selvfølgelig stadig Baloo hernede. Hej Baloo, skat. Du er så sød, Baloo. Du er en god hund. Og ved du hvad, du er stadig mega lækker, selvom du har den her plastikdims på, ikke også? Nå. Elina, du har jo slet ikke set soveværelset, vel? Nå ja. Du har slet ikke set soveværelset. Skal du ned og se soveværelset? Elina, er du klar? Ej. Hvor er det sygt, det her. Har du set soveværelset? Ja, du vil bare gerne have kameraet. Wow. Elina, har du set? Wow. Elina, prøv at se, hvor mange bamser der er. Prøv at se, hvor mor er. Er det sjovt? Prøv at komme. Jeg kan ikke komme derhen. Prøv at komme, Elina.
Ej, man skal passe på, at det ikke bliver væk i de her. Hvor er Elina og mor henne? Nå, I er helt deroppe. Det ser fuldstændig vanvittigt ud. Hvor er det vildt? Ui! Hold da op, hva? Ej, hvor er det vildt. Sådan. Bamse. Det er et stort puderum, det her. Yeah. Ja, Elina synes stadig, at kameraet er mere spændende end selve rummet her med alle de her luvarmser. Er det en trampolin? Jasmin, hvordan får vi sovet herinde i nat? Ja, jeg har det ikke nogen idé. Altså, vi skal have ryddet sengen. Kommer der til at være en mur rundt om? Ja. Yeah. Det bliver fedt. Jeg ved ikke engang, om man kan skubbe det væk fra sengen, fordi der er så mange. Jeg ved faktisk ærligt ikke, hvad vi gør. Hov, Baloo han står jo og venter ude på døren. Baloo, skal du også herind? Hvad med det der? Jeg kan ikke engang gå. Hej Baloo. Jeg kan ikke åbne døren til dig. Jeg rydder lige. Så, kom. Vi ser, hvordan Baloo han finder vej herinde. Okay, jeg tager lige den her af dig. Kør, Baloo. Ja, hvor er du sej. Du er højt op. Hej. Ej, så er vi her bare. Hele familien sammen. Så er vi her. Så er vi her bare. Alle sammen. Ja, hvor er det vildt. Ej, hvis Baloo kunne godt blive væk i alle de her bamser. Det kunne han sagtens. Ej, for tænk, hvis han blev væk. Det ville ikke være godt, hva'? Jeg tror, han finder sig meget godt til rette nu. Vi er ude på ture. Ja, vi er så. Elina er i sin bæresele. Er vi glade? 3, 4. Ja. Sikke nogle efterårsfarver, hva'? Kan du lide efterårsfarverne? Ej, prøv at se det træ, Jasmin. Det er så flot. Kan du lide det? Jeg kan lide det. Der er kommet et nyt lokalt burgersted, hedder det. Ja, og det skal vi prøve. Det skal fordi testes. Vi har gerne vil teste i et par uger nu. Og nu er tiden kommet. Så vi skal faktisk have burger nu. Vi går faktisk den her tur for at få en burger. Hvilket er jo super sundt, ikke? Ej, det bliver så godt med noget mad. Med noget mad. Føler, at vi har brugt rigtig meget energi i dag. Især yeah. På at fylde tårværelser op, ikke? Det var virkelig hårdt. Det var virkelig hårdt for os, ikke? Jasmin? Jo. Hun synes også, det har været en vild dag. Hvis I var i tvivl, så er det en burger. Hvad sker der for det her? Jeg vil hellere have haft den her. Kender I det, man bestiller noget, og så vil man altid hellere have det, en anden har bestilt? Undtagen lige nu. Jeg føler, at i dag er gået så stærkt. Og det er ved at blive mørkt. Men det er jo også fordi, at vi er i slutningen af oktober, og mørket allerede er på vej. Prøv at være, det snart er jul. Det er jo fuldstændig crazy. Det kan I skrive i kommentaren. Skriv, hvad vi skal ønske os til jul af hinanden. Nu har vi spist. Og nu er det tid til Elina for sin mad. Elina er blevet så god til at spise. Ja. Yeah. Det er du, Elina. High five. Hun har ikke tid lige, når hun spiser. Tak. Øj, mums. Har I lagt mærke til, at Elina hun slår hele tiden ned i bordet, når hun vil have mere? Sådan. Jeg kan ikke sætte mig. Nu sidder vi på soveværelset, og vi har lige skiftet tøj. Og vi tænkte lige, at vi vil vise resten af vores ting fra vores nye kollektion, som vi jo snakker om i starten. Vi har jo allerede vist vores bamser. Dem kan I se her på soveværelset. Ja, dem har I vel set. Ser det ikke fuldstændig vanvittigt ud, det her? Det ser crazy. Det er jo fuldstændig crazy. Og dem kan man jo få i 3 forskellige størrelser. Den lille her. En mellem her. Og den store her. Oh. De er så bløde og så dejlige. Og så var der selvfølgelig også vores futter. Eller Baloos futter. Seriøst nuttet. Og som du allerede nævnte, så er vi jo også hoppet i vores nye outfits her. Det er fuldstændig korrekt. Hvis jeg lige skal præsentere mit først her, så har vi det her beige sæt. Der er en t-shirt. I skal lige se bagpå. Skal man se det, Mika? Det er Baloo. Og så har vi de her bukser. Der står Shazamika. Også lidt godt og her. Og så er der altså også en hoodie, der matcher til. Har også virkelig nogle nice detaljer. Og så har vi selvfølgelig også den her blå hoodie, som er mega fed. Og Baloo er på. Noget mega sjovt materiale. Og så er jeg sygt excited over det her. Vi har nemlig fået lavet vores helt egen madkasse og drikkedunk. This is crazy. Dem skal Elina have, når hun starter i skole. Og så har vi jo også skoletaske, og den har vi i den her og i den her style. Og det her penalhus har vi også. Vi har lagt et link i beskrivelsen, hvis I kunne tænke jer at tjekke noget af det her ud. Og nu tænker jeg simpelthen, at vi skal hygge her på soveværelset. Måske se en serie. Det lyder hyggeligt. Lad os gøre det. Så ligger vi simpelthen alle 4 her. Ikke også? Og vi vil gerne se noget serie. Der er et bjerg deroppe, kæmpe bjerg. Sengen, ikke? Det vi ser lige nu, det er Robinson. Det er meget spændende. Hvem hæpper vi på? Jeg hæpper på mig selv, fordi jeg er med i Robinson om nogle år. Regner jeg med, tænker jeg. Ikke også? Det vil være hårdt. Ja, det er fedt. Skal Mika være med i Robinson? Vil I tro, at han kunne gå langt? Ja, tak. Det var ikke dig, jeg spurgte. Det var dem derude.
Mega ærgerligt. Vi skulle til at hente noget is, noget Ben & Jerry, vi havde i fryseren til vores serie. Den helt gode med cookie dough. Og så opdager jeg så, at fryseren ikke er lukket ordentligt. Og det har den så ikke været i over et døgn. Siden vi sidst spiste is. Vi har tømt vores fryser, smidt alt ud næsten i en sæk. Virkelig, virkelig, virkelig ærgerligt, når sådan noget sker. Ens fryser, den bare ikke er tændt i over et døgn. Så du ser vores fryser sådan her ud. Det eneste, vi har rigtig sådan kunne beholde, det har været vores sundlolis. Men de er jo ikke engang frosne lige nu. Ingen gang frosne. Så jeg kan ikke spise en. Men det gode er, at vores fryser er helt ren og lækker nu. Ja, for nu har vi brugt tid på at rengøre den. Wow. Altså, jeg elsker at købe ting til fryseren, ikke? Ja. Når noget er på tilbud, så er det sådan ned i fryseren. Vi køber altid sådan kød på tilbud, og så fryser den ned, og det har vi så lige smidt ud. Super nice. Vi er nået dertil, hvor vi skal lægge os til at sove. Vi siger godnat. Det bliver spændende at sove i det her lokale. Det bliver spændende, hvis man skal op om natten og på toilettet, og man sådan bare skrider i bamser. Ej, det er lidt spændende det her. Elina, hun er altså godnat klar også. Lille skattermus. Hun plejer også bare at sove her mellem os. Ikke også? Klar til at sove, Elina? Ja. Godnat, Elina. Godnat alle sammen. Vi har i hvert fald sovet rigtig godt. Der er ikke nogen bamser, der er faldet ned på os. Ja. Godt klaret, eller? Ja. Oh, det har været rigtig dejligt, at man altid lige har kunne tage en bamse. Så. Bare sov videre, Baloo, og så lægge den tilbage. Det var mærkeligt sagt. Så blev det altså en ny dag. Vi har faktisk haft de her Baloo-bamser cirka 24 timer i vores soveværelse. Jeg har sovet lidt længe. Ja, det har du. Og så lige om lidt, så kommer First Grade og henter alle bamserne igen. Det bliver faktisk dejligt at kunne gå på soveværelset igen. Yep. Ja, du vil gerne have de bliver. Men vi vil gerne sige tusind tak, fordi I så med i vores video. Husk, at der er link til vores merch nede i beskrivelsen, hvis I har lyst til at tjekke det ud. Og så håber vi selvfølgelig bare, at I synes, det var mega sjovt at se med i den her super random video. Jeg synes i hvert fald, det var rigtig sjovt. Jeg synes faktisk, det var sjovt. Prøv lige at tage hende her. Prøv lige at krive et gedi ned. Vi ses. Man kan ikke høre dig, Mika. Vi ses. Ja, vi ses alle sammen på søndag kl. 10. Hej.